fedt, han var tjener i det gamle national. Blev han af alle gæster kaldt det skæve 8-tal. Hos ham en herre sad en dag og drak en del absint. Han drak så tæt, at der blev hentet en betjent. Betjenten sagde til manden, da denne faldt om kul: hvem er det, hvem er det, som der drak ham fuld? Det skæve 8-tal, som er reserve over tjener her i national. Men blot fordi en mand er fuld, behøver han jo ej at råbe op om 8-tal, når han mener mig. Det skæve 8-tal, det er mit øgenavn, men det kan gøre mig så gal. Og bliver jeg spurgt, om det er sat, så siger jeg nej, lad være. Det er ikke mig, der har serveret der. En yndig pige kender fætter i den indre by. Han var der på besøg i dag, hvor hun var blevet syg. For er det synd af pigen, hun er kommet galt afsted. Så derfor tog han fire tulipaner med. Men pludselig spurgte moren med en stemme klokkeklar: hvem er det? Hvem er det? Som er barnets far? Tal, som er reserve over tjener her i national. For din pige skal have små bøger, hun jo ej at råbe op om 8-tal, og når hun mener mig. Det skæve 8-tal, det er mit øgenavn, men det kan gøre mig så gal. Og bliver jeg spurgt, om det er sandt, så siger jeg nej, lad være. Det er ikke mig, der har serveret der.